Lad mig være alene for mig selv lige nu. Fuck falske mennesker, fuck penge lige nu. Ingenting at fortælle lige nu om de falske mennesker, jeg har gennemskuet. Vi er alene, og vi ved det godt. Sent de sænger. Interiør, det er ikke det samme, lige så snart vi kommer ind ad døren. Toppen ned om vinteren, det sådan vinder gør. Fortæl mig, hvem er du, har jeg set dig før? Karibiske øhopper, nu tror I shopper. Halv mønster, halv monster. Alle 9. klasserne er væk. What? Godmorgen Linde, og velkommen til en særlig udgave af Breaking News. Klokken er lidt over 9, og vi har modtaget en alvorlig melding fra Lindved skole. Kun en elev fra 9. årgang er i dag mødt op. Resten af årgangen er ingen steder at finde. Derfor har sekretæren på skolen aktiveret nødalarmen i hele Lindved by. Eksperter melder nu om en usædvanlig tilstand kaldet alvorlig eksamenstræthed. Det ser ud til, at 9. årgangs elever simpelthen er faldet så dyb søvn, at de ikke er til at vække, og nu ligger de spredt ud over hele byen. Myndighederne forsøger at vække dem med byens sirene, som netop er blevet aktiveret. Så hvis du hører lyden, kig dig omkring. Det kan være, der ligger en 9. klasse elev og sover under din trampolin. Vi vender tilbage med nyt, hvis eleverne vågner. Mit navn er Jakob Preussen. Og jeg er Astrid Jeppesen. Du så det her først på Lindved Breaking News.